velkommen til den her video. I dag så skal jeg simpelthen være med i retssalen. Godt så. Nå, men det første jeg bestemmer er, jeg har en idé. Det første jeg bestemmer er, at nu er slik gratis. Og nu bestemmer jeg, at alle på min YouTube-kanal skal se mine videoer. Så bestemmer jeg, at jeg simpelthen bliver en mega berømt YouTuber, og det håber jeg, at I er med på. Okay, så bestemmer jeg, at alle jer derude skal se mine nye billeder. Jeg har sat nogle billeder ud på YouTube, som I kan se på, og om en Minecraft malingssamling. Og de to sidste ting. Den ene er, at nu er vi ved at være i slutningen af videoen. Og den sidste ting er, at I skal like og subscribe.